I Region Midtjyllands største klimatilpasningsprojekt har vi kommuner, som bliver truet af stormfloder. DMI's nye klimaatlas gør det muligt at forudsige fremtidens klima, så det bliver nemmere for samfundet at gøre sig klar til at håndtere kraftige skybrud, stormflod, tørke og oversvømmelser, det vi kalder klimatilpasning. Det største klimatilpasningsprojekt, vi har i Region Midtjylland, har vi nogle kystkommuner, som i den grad er udfordret af havspejlstigningerne og vil blive det i fremtiden. Og de har stor gavn af at kende de her data omkring, hvordan havspejlet det udvikler sig over tid. I regionerne kan vi kun anbefale, at man bruger Klimaatlas. Det er meget brugervenligt, og man kan hurtigt hente nogle data og skabe sig et overblik, som man skal bruge i sin klimatilpasning. Så med viden om fortidens og nutidens vejr, kan vi give et billede af fremtidens vejr.